Vigtig sejr i Midtjylland. Så prøv så at se Ron Seve her, bare få minutter senere, forsøger at filme sig til straffespark. Den hopper Ken Hansen ikke på, og så får Ron Seve sit andet gule kort, og dermed et rødt kort til angriberen for HB Køge. Og 2-1 sejr til Midtjylland, 3 point til bronzekandidaterne, og altså ingen til bundproppen HB Køge, som fortsat lever i Superligaen efter. Tre point til bronzekandidaterne, og altså ingen til bundproppen HB Køge, som fortsat lever i Superligaen efter.